Jeg hedder Josefine Klovgaard, og jeg har skrevet en roman, der hedder Om mørke. Inden længe er de indre farvande frosset til. Jeg er hele tiden overbevist om, at alt er anderledes nu. Fast grund under fødderne. En anden for sidste gang. Det hele bliver her i os. Det mistede som et hulrum. Et monument. Noget fast. Et ekko eller en sorg, der er den samme altid. Den eneste by, der kan bestå, er den by, der er i færd med at gå under. Den eneste faste grund, der gives, er den grund, der styrter. På den måde er tabet og sorgen dobbelt. Selv når det står der i al sin lysende menneskelighed, der virker den umenneskelig. En afblomstret syren, en aften i sidste uge, der var hjemme på Mols. Man kan se en afblomstret syren og føle sig overbevist om, at herefter er der ikke mere at sige om livet og døden. Altid i færd med at miste noget, vi elsker, noget, vi er. Man har igen mistet det, der var. Man er ikke blevet den mindste smule klogere af det tab, den erfaring. Ikke den mindste smule en anden. Stadigvæk bare et menneske, der sørger over alt det, man kan huske. Stadig et menneske, der tror. Stadig et menneske, der ikke lever i den her verden. Men så det at nægte simpelthen ikke vil være med på de præmisser. Efteråret bare. Syrenens forsvindingsnummer. Duft efter regn. Fast grund under fødderne. Den eneste faste grund, der gives, er den grund, der styrer dig. Den eneste by, der kan bestå, er den by, der er i færd med at gå under. Den bliver. Alt er det samme, men alt er tabt. Ikke så meget som en eneste brugbar indsigt, man kan nikke til og tage med sig som en medalje. Noget flot, noget der skinner. Men så stadigvæk tjørnens duft. De nu engang afblomstrede syreners trætte, brunviolette marker bag marker. Det ene billede, så det næste. Og os to, der gerne vil dele en hel masse, før de indre farvande fryser til, inden vinteren er over os, imellem os.